Och då börjar med försäsongen och vi spelar en hel del träningsmatcher där, och bland annat i PSA då, eller Prioritet Seneca Arena. Vad tycker du blir någon skillnad liksom, istället för att springa ut i kylan? Och Ja, absolut. Nu finns det jo en del matcher på försäsongen, fordi den er så jättelång her i Sverige tyvärr. Så man får spille en hel del matcher, men det er jo klart med PS Arena der, var det jo jätteroligt at spille. Og så man liksom kunne få publik indomhus, det gør jo, at matchen bliver lidt roligere at spille. Der kommer lidt mere tryk på, så det ikke bare bliver sådan en helt vanlig træningsmatch. Det kan godt blive lidt så der. Så det var vældig bra at have den arena i første sæson, når det liksom er så koldt her i Göteborg. Så thumbs up for den arena, absolut. Om vi då tänker på Svenska Cupen, så tycker i alla fall jag att vi åker ur, men vi är nästan det bästa laget i alla matcher. Ja. Tycker du också det? Ja, vi spillede jo ganske bra. Vi jobbede jo mycket på første sæson med liksom at spille vældig mycket og komme til vældig mycket chancer for at gøre mål og så. Og det gik jo ganske bra i den matchen. Tyvärr fik vi ikke gjort så mycket mål, så vi ikke gik videre i kuppen, men vi spillede ganske bra, men i fodbold handler det jo liksom om at få et resultat. Så på det sæt var det ikke så bra, men vi spillede ganske bra faktisk. Om vi då går över till Allsvenskan, så börjar den i Falkenberg. Det var ungefär hälften av alla plats var Blåvitt där. Ja. Hur var det att gå ut där, den här premiärkänslan? Ja, grymt. Vældig... Ja, man venter så længe på premiermatchen, den første match, man venter og træner og spiller vældig mycket matcher så Falkenberg borte, der kanskje ikke den roligste match, man ved, det kan blæse mycket i Falkenberg, og matten kan ikke være så bra, men så kommer man jo ud på planen og ser der, kanskje sætter 3.000 Blåvidt fans, så det gør jo bare, at man bliver ekstra takket på og gør det bra og liksom få et bra resultat, så det var jo grymt, at der var så mycket folk på plads, men det har der jo været overalt, hvor vi har været nogenstans i denne sæson, så det har bare været grymt. Om vi då går vidare till matchen mot Malmö hemma och det som hände där, hur tycker du det påverkade dig som spelare där? Nej, det er jo klart, det er jo ikke det, som forbinder fodbold med, at der skal hente den type af grejer på en match, men det som var jo, at vi liksom torskede matchen, og Malmö fik dem 3 point, så vi havde jo liksom matchen i den sidste kvart 20 minutter, kändes det som, at det var os, som pressede på og kunne vinde matchen, og så hente det. Så det var selvfølgelig vældig tråkigt, og noget, som absolut ikke forhindrer på plads på en fodboldsarena. Vi vil jo gerne have, at der kommer mycket familier med børn og så. Og man fatter jo liksom, at dem ikke vil orke på matcherne efteråt, når der liksom er hent det. Men jeg tror for laget og sådan, så var vi mest bare besviken over, at vi liksom torskede matchen. Vi ville så gerne slå Malmö. Og så kändes det som, at det var nogle andre, som liksom gjorde, at vi torskede matchen. Så på det sæt var vi bare vældig besviken over, at vi ikke fik dem 3 point. Og tyvärr tabte, så ja. Och sedan då i Gävle, tycker du att det blir någon slags vändning på liksom vårsäsongen från att vara lite upp och ner? Eller? Ja, der spiller vi jo en ganske bra match. Vi leder jo 1-0, som jeg husker det, og så ligger vi jo faktisk under med 2-1, og det har vel været lidt sådan sæson hjemme, at vi har slæbt lidt ind for mycket mål, men i Gävle gjorde vi jo en ganske bra match offensivt, og gjorde jo mycket mål, og fik de offensive spillere i gang og så. Ankersen gjorde og tog rigtig bra mål i den match, og kom liksom i gang der, så det var jo en bra match, 6-2 borte, det er jo et jævligt fint resultat, så det var fint liksom at kunne klippe op et steg efter den match. Om vi då säger vårsäsongen som helhet,
det känns som det går väldigt upp och ner. Och det hittas ingen riktig stabilitet. Vad tror du är som brister i spelet? Eller något särskilt du tänker på? Nej, jeg ved ikke. Altså, vi hitter jo ikke rigtig liksom, relationerne med hverandre, og det, som vi var bra på i første sæson, det synes som vi liksom havde tosket det på allsvenska matcherna, men jeg kommer ihåg, hvad vi slutter bra af. Vi spiller lige hjemme mod Nordsjælland og vinder over Hammarby og vinder bortematchen i Helsingborg også, og slutter egentlig ganske bra af for opholdet der, men det er klart, matcherne imellem var ikke, vi spillede ikke jättebra, og fandt ind det rigtige rytmen i spillet og så, og sådan er det med fodbold iblandt, så hitter man hverandre, og matcherne er bra. Tyvärr så vandt vi ikke de matcherne, hvor vi ikke spillede bra heller, og det er jo det, som liksom kendetegner et toplag der, men selvom man ikke spiller bra, så vinder man matchene fortfarande. Så det misser vi lidt der i den periode. Och om vi går vidare till sommarmatcherna då. I alla fall från min perspektiv känns det som att vi liksom tappar toppen eller avståndet till toppen runt där liksom i juli, augusti. Känns det också så för dig spelare att det ska mycket till om vi ska hänga med nu liksom? Nu kommer jeg ikke helt ihåg, men for mig känns det som, at vi liksom torsker afstand op til toppen, da vi forlorer borte mod Hammarby og Djurgården. Dem 2 matcher imellem Karabakh matcherne. Det känns som det er der, vi liksom mister grebet om. Der var vi vel hvad var vi 6-7 point efter der, og det kändes fortfarande, vi havde jo Malmö kvar og AK kvar, Nordsjælland og så det kändes som man fortfarande kunne hænge med, men der torsker vi jo de matcherne samtidig med at de andre toplag ligesom vinder. Og så så känns det liksom at vi må all in på Europa i stedet, men misser tyvärr också det. Just Hammarby och Djurgården som du nämnde där, tycker du det finns något samband där med just Europaspelet och att truppen är sliten och så? Ja, det är väl det man, hvis vi skal gøre det bedre til næste år, så känns det som at behøver kanskje et par ekstra spillere og så rotere lidt mere i laget, så flere får spillet liksom, så det var 8-9 spillere, som spillede næsten alle matcherne, og hvis man misser 5-10% af ens energi og kanskje lidt selvfortroende så vinder man jo ikke dem matcherne, som man spiller i Allsvenskan. Der handler det om at være på højeste niveau hele tiden. Så det var klart, folk känns kanskje lidt sliten med, hvad havde vi 8 veckor med 3 matcher i veckan, så og det var næsten samme spillere som spiller alle matcherne, så der misser vi lidt der. Om vi då går vidare till hösten så har vi matchen mot Malmö där som blir en ganska tung förlust. Vad kände du om den matchen? För min sida kändes det som att vi var med liksom, men det var tillfälligheter. Ja, igen lidt sådan kendetegnet for sæsonen og sådan at vi ligger under med 1-0, men man har jo mycket læge til at gøre mål i første halvleg og så kommer vi jättebra ud til anden halvleg og gøre mål på en fast situation til 1-1, og der kändes det som at vi liksom får energi vores klak om målet. Overdøver liksom Malmö-klakken og kører på og så, og det får vi jo veldig mycket selvfortroende af. Vi kører bare på, og synes som Malmö-spillerne trækker sig lidt ned og kanskje vil spille på 1-1. Det var jo liksom okay for dem. Og så slipper vi jo sådan rigtig pismål ind til 2-1. Og
ja, 5-10 minutter efteråt, så kommer det til 3-1, og så er matchen jo liksom død. Så ja, igen den känsla, hvor man har det efter matchen, at vi på noget sæt gjorde vi det faktisk bra, men der er ikke så mycket at sige, når man torsker en match med 3-1. Så kan man liksom ikke gå ud og sige efteråt, at nej, vi gjorde det bra og dit og dat. Det handler om at vinde eller forlore, og dem som vinder, de har liksom håneretten. Så det var en tung forlust, både for os spillere, men også for dem som holder på Blåvitt. Och matchen mot Gävle då, på hemmaplan. Ja. Då stod du på kommandoväggen. Ja. Hur var den upplevelsen? Ja, jättefin. Ja, det var cool liksom at se det for et annorlunda perspektiv og følge hvordan dem gør og hvor mycket dem egentlig jobber. Ikke bare i dem 90 minutter under matchen, men også før og efter. Så det var en jättekul oplevelse og noget som jeg kender at både os i spillertruppen, men også dem i klakken og dem som holder på Blåvitt, at kanskje vi kan komme lidt nærmere hverandre, så det ikke kändes som om at distancen er så vældig stor. Ibland kändes det jo som om at os spillere her, og så er supporterne her, og så bliver det ibland sådan, man råber skit til hverandre, specielt når man torsker. Det er jo bare fordi vi er så vældig besviken, både os spillere, men også supporterne er vi torsker, så det var en bra oplevelse på olika sätt. Och just den här dialogen med supportrarna under året, varför har den varit viktig för dig? Ja, men det er jo dem som vi altid efter matchen, og der snakker vi jo om liksom om der var et tryk på Ullevi, og om det liksom var, om der blev smeltet til både på plan, men også uden for plan. Og der er vi jo altid vældig nøjt, når publikken giver støt og sådan. Så for mig känns det bare som at liksom at give lidt af mig selv. Liksom uppskatta at dem gør det vældig bra, så det kanskje kan blive endnu bedre. Vi ved at vi så mod AK, hvor mycket det betyder, Karabakh på hjemmebane, at når vi liksom har det støt og har supporterne i ryggen, så bliver det som at spille med en ekstra mand på planen, så ja. Och att gå ut på planen mot AIK hemma och se det här tifot, vad tänkte du då? Ja, det er rigtig stort. Det var den bedste tifo, jeg har spillet for i min karriere, så det var jo en stor oplevelse at se, hvor mycket tid og hvor mycket penge dem liksom har brugt på det. Så igen, det gjorde jo, at man liksom tænker vi må fandme vinde den match for dem, som har stået i timevis og brugt penge og jobbet hver eneste kvæld på liksom at gøre sådan en tifo, så man får den känsla at man må gøre 5-10% ekstra. Så det betyder vældig mycket at vi har det støt. Så det håber at vi kan gøre det rigtig bra til næste år, så vi kan köra mot toppen. Just vinsten mot AIK, känner du att den liksom vägde upp höstsäsongen lite? Ja, det ved jeg ikke, men man ved jo, der er den fight mellem Blåvitt og AIK, både på plan, men også udenfor. Så ja, det känns som at den match, den skulle vi ikke forlore, specielt fordi i Allsvenskan har sæsonen jo været lidt så der. Så det er klart, med den venstre känns det som vi gav lidt tilbage til dem, som holder på Blåvitt. Og ja, det er jo liksom noget, vi kan tage med videre til næste sæson, og vi har gjort det bra mod AK den seneste tid. Så det var jättebra, at vi vandt den match. Och
lite mer allmänt om den allsvenska säsongen, så är det väldigt stor kontrast om man säger hur många vinster och poäng tar på hemmaplan och bortaplan. Ja. Har du någon tanke om varför det är så? Altså man kan sige, at vi føler os jo vældig trygge på Ullevi. Det känns jo som vores fort, at der ligesom ingen kommer her og kan tage point. Det känns som, at vi har en lidt stor självförtroende og ligesom bare søger på. Så det er jo klart, det er jo noget, som vi får fundere over. Hvis man vil være i toplok og vinde Allsvenskan, så handler det jo lige så mycket om at vinde på borteplan som på hemmeplan. Så håber så, at vi kan få lidt samme känsla som vi har på hemmeplan med ud på borteplan. Liksom bare køre på, du ved, framåt og ja, så. Om vi då går över till Europaspelet och Helsingfors. Känslan efter vändningen och firandet med supportrar, hur var den? Ja, grym. Det känns som vi har vundet et trofæ, eller liksom var gået direkte i Europa League gruppespillet. Jeg kommer ihåg, at der fandtes supporter på hotellet efteråret. Og man kunne bare se i øjnene på dem, at det betød så vældig mycket, og det gik jo, ja, der kändes man som om, at man har gjort noget rigtig bra efter matchen bakom målet, hvor der stod kanskje 500, som har overgivet til Helsingfors for at kolde matchen, og liksom at tro på, at vi kunne vinde. Vi havde så klart torsket på hjemmeplan, så det kändes lidt svårt at vende det. Så det var, ja, det kändes som, vi havde vundet noget stort der, så det var en jättestor oplevelse. Och hemmamatchen mot Karabag kan man ju säga att stämningen var något av det bästa i år. Ja. Hur påverkas du av det som spelare? Jamen igen, at det gør jo, at vi kunne vinde den match på hemmeplan mod Karabag, som var et bedre lag. Det gør jo, at man vinder den matchen, hvor at man ikke behøver at være det bedste lag, men man kanskje kan springe lidt ekstra, fordi man har den känsla, at der sætter 12.000 bakom en og bare løfter en fremad. Så ja, man kan ikke sige det nok, at det betyder bare så vældig mycket, at man har det stødt. Och slutligen då med Europaspelet i Baku då, vad tycker du det var som gick mindre bra förutom själva resultatet? Ja, det var jo tyvärr altså vi var vældig besviken efter den match. Det er klart, at de gør et mål til 1-0 på en fast situation, og det får ikke rigtig henter i en playoff match, når man spiller over 2 gange 90 minutter. Så er det sådan en type mål, man ikke får slippe ind. Så funderer man jo lidt efteråret, om kanskje man kunne have gjort noget anderledes taktisk og altså typ sådan grejer, at kanskje man bare skulle have stillet sig frem for målet 10 mand, og så liksom bare rykke væk bolden hver gang man fik den. Det kan man altid sige, når man torsker. Det er enklere, når man vinder liksom bare, jamen så var alt bra, men når man forlorer matchene, så ser man jo på, hvad som man kunne have gjort bedre, men man var vældig besviken. Det var som det kändes som man var blevet ryg, altså efter matchen man må dårligt, fordi man var så nær af liksom at tage blod i gruppspillet. Och om vi säger då om vi säger säsongen som helhet, vad rankar den om vi skulle säga en skala från 1 till 10? Ja, men det är ju svårt att säga, men det är ju klart, i fodbold är det väldigt svart-hvidt. Det går så fort til, at hvis vi har gået i gruppespillet, så har vi fortfarande spillet matcher nu. Så har det været en jättebra sæson. Selvom vi har blevet 4, 5, 6, så har det været jättebra. Nu bliver man 4, det er klart, det er jo ikke okay. Og så overgår man ud af i playoff lige inden gruppespillet. Så
Så det er klart, som hvis man ser med blikket bare lige nu og kolder alle svensker nummer 4, så er det jo egentlig okay. Det er klart, når man spillede 40 år med om guldet på sidste matchen. Men samtidig så har jeg også en okay känsla for liksom fremtiden. Vi tror os jättelangt i Europa. Kanskje vi kan bruge den erfaring fremad. Håber så at folk bakker op om Blåvidt, at vi kanskje kan få lidt ekstra penge til kanskje nogle ekstra spillere, så vi kan stille op i et jättebra lag. Så på det sæt er jeg vældig besviken over resultatet af svenskerne, men kan også se et lyspunkt i, at vi var så nær at tage Blåvidt i gruppespillet, så på det ene hold, så tykker jeg, det har været okay, og på det andet har det jo ikke været okay, så det er svært, liksom, hvor man skal se fra 1 til 10 på skala, men det er klart, det er en 10'er.